Jeg har en ordentlig mund på ham først. Jeg har en kæmpe mund på ham. Hjælp mig! Jeg har en ordentlig mund på ham. Nej, det går ondt, mand. Fuck, det går ondt. Jeg skal fandme have nogle smøger på det her, det er helt sikkert. Jeg tror, du skal noget... Det løber ikke tør, det her. Det er helt sikkert. Jeg har flere 2 mænd, der ikke har lavet op siden. Det er meget drik for det her. Gør det for ordentlig mund. Hvor er du dum, mand. Hvor er du dum. Det er helt vildt, mand. Fuck en idiot, du er. De andre skal ikke vide det nu. Hallo, vi skal lige lidt væk. De andre må ikke vide det. Odense Boldklub. Odense Boldklub. Hallo, jeg skal lige have et billede af det til sidst. Jeg skal lige se, hvor det er. Ja, jeg vil godt klare meget at filme her, eller hvad? Fuck, det går ondt, mand. Helt sindssygt. Du har river den sgu da også bare igennem det her. Det gør rigtig ondt for mig at se det der. Hallo, der er altså ikke så meget batteri på. Hallo, du skal bare skynde dig at få så meget som muligt. Kom så. Hurtigt, mand. Hurtigt! Er det benene bagefter? Ah, selvfølgelig. Det er rigtig kort. Det er rigtig kort. Giv ham en måned. Ej, hvor er det klart, det der, mand. Giv ham en måned. Hold giv ham måned. Nu virker trimmeren ikke mere. Nu virker trimmeren ikke mere. Hallo, I skynder jer bare. Hallo, kun måned. Giv ham trimmeren. Trimmeren virker ikke mere. Hallo, trimmeren er gået i stykker. Stop. Hjælp mig. Hjælp. Ej, mand. Oliver. Vil du også have den? Hvad skal man trimmeren gå i stykker? Det er helt vildt. Det kan du ikke få lov til. Ja, så må ikke lunde mere. Hallo, jeg skal lige have rask, mand. Stop, det er rigeligt. Hallo, laver ham der en grøn slagter. Hallo, Svend. Lav din frisyr på. Det er Svend. Hallo, Svend. Hvor er du fed spil på? Okay. Jeg vil sige, du... Nej, tag lige nakken op. Der skal lige være sådan en Helt. Hallo, jeg skal have det hele af nu. Hallo, det kan du. Hallo, Svend. Lad billedet. Lad billedet. Christoffer! Hallo, tag et billede. Hallo, jeg skal det hele. Jeg skal det hele. Christoffer! Ja, det gik fandme også. Skal vi ikke sige, at han ikke må låne den mere? Nej, der er ikke strøm på. Spil dig. Hallo, der må... Hallo, der må en, der har nogle batterier, mand. Der er ikke mere batteri. Jeg kan ikke have mit hår siden.